Jamen, vi har indfundet os i det østfynske. Yep. Ja. Vi er simpelthen ved Resvending og Brygge. Ja. Så det bliver rigtig spændende at se, hvad, hvad det er. Og der er virkelig gang i produktionen derom. Ja. Lige til, hvad hedder det, stjæle et blik derinde. Ja, det ser meget industrielt ud, og flaskerne de kører rundt og bliver tappet og etiketteret på et samlebånd, som er relativt langt. Og det ligner næsten sådan en, en langsom karusel, og ølene bevæger sig smukt rundt. Jeg synes virkelig, at det der smager lidt sjovt her, det er, at man faktisk bliver overrasket over, hvor mange forskellige ølrepsvindlinger faktisk har. Ja, bestemt. De har åbenbart lige lavet en ny double IPA, for eksempel. Ja. Hvem skulle tro det? Der er faktisk rigtig mange forskellige. Jeg tæller 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20, 22, 24, 25 forskellige øl. Ja. Det var overraskende. Ja, det er vildt. Og der er et modeltog også. Det er lidt sjovt. Jeg er sådan lige i tvivl om, hvad forskellen er på mors eller bedstemors stavt og bedstefars stavt. Okay. Bedstemors stavt, den blidere udgave af mors stavt. Lidt mindre af den mørke bygmalt, men også stærkere alkohol. Og bedstefars en meget mørk, kraftig, humlet ale. Okay, der bliver den. Og vi skal prøve deres dobbelt IPA i hvert fald. Ja. Og så en af deres mørke. Måske to. Drags them all away out of the hands of the day. You throw your arms around and me, I'm still warm from the noonday sun. Kaskaden virkelig går rigtig frisk sommeren. Ja. Hvad med de mørke øl? Så skal du tage, hvad hedder det, H.P. Bokken er god. Rigtig, rigtig god. Det siger jeg, det er fordi mine kammerater synes, den er rigtig god. Jeg hader mørke øl. Okay. Så hvad hedder det, den er de rigtig glade for. Mors stavl er de glade for. Ja, det er en klassiker. Så ælen, den er ikke så mørk, men den er stadig god øl. Ja. Også lidt tøset røde mor, men også rigtig god. Men H.P. Bokken, den er mørk, og den er også, der er også noget alkohol i. Den er sgu god. Ja. Det er også en ale. Ja. Er det det? Og det er sådan en malmer. Men den er, den er mørk. Plejer bok ikke at være undergær? Jo, det er ikke nogen bok. Okay, det er ikke en bok. Det er en ale. Det er en ale. Er den ikke mørk? Den er kølt. Nej, den er sgu ikke så mørk. Jeg synes bare, den er mørk. Videreudviklingen af den blå æg, den er altså mørkere. Nå, så det er el nummer 16, 2? Ja. El nummer 17? Ja. Den er mere blød i smagen, men stærkere. Ja, ja. 7-2 er den på. Ja. Okay. Spændende, spændende. Det er virkelig prøvet. Ja. Ja, den tager vi lige med. Den finder jeg lige. Ja, vi sidder ved Resvending Bryggeri nu, og vi sidder faktisk med den ikoniske øl, der startede ølrevolutionen i Danmark, nemlig ale nummer 16. Ja. Og vi har købt den i døren her på bryggeriet, og det er ganske hyggeligt her, meget sådan lidt, hvad skal man kalde, sådan lidt landstemning her, landproduktion. Helt klart, det er noget andet end at være ved et helt nyt mikrobryggeri. Det er mere sådan
som jeg tror, det var i gamle dage. Den er helt frisk øl, den er kommet lige ud af produktionshallen, står til, tror jeg. Ja. Og vi har fået skænket den i et smukt plastikhus. Ja, det er... Der står el nummer 16 på. Ja. Og øllet er jo som altid næsten rav, gyldent, næsten rødt i det. Ja. Dufter lidt sødligt. Sødligt maltet. Ristet, ja. Sådan lidt amber ale, vil jeg næsten beskrive det samme. Måske en monoter og kanel. Ja. Og smagsindtrykket er også altså meget maltet i det. Altså meget småsødeligt, småkaramellagtigt. Ikke synderlig humlet. Men jeg med den er, frisk, den her flaske, ikke? Så har den alligevel det humle, som den trods alt kan have. Ja. Og det synes jeg gavner den. Det synes jeg også. Jeg ved heller ikke rigtig helt, om jeg vil egentlig på en måde give en karakter eller lignende. Nej, jeg synes bare, vi lige skal omtale, at altså, det er en god session, vi har, ja. Når den er frisk. Ja. Og den gør det, den kan. Det gør den godt. Mm. Altså, det er ikke nogen gourmetøl. Skål med det nu. Skål. Det bliver plastik. Pling. Der kom jo et ordentligt regnskyld i nat. Ja, det gjorde det godt nok. Og det lynede og tordnede. Ja, det var spændende. Men det gik. Ja. Ja. Vi sidder lige og får lidt morgenmad i form af et æble. Det var der. Planen er vel, at vi skal ind til Svendborg. Så var der også det her sådan, kombineret bryghus og mejeri. Det rigtige er. Grundestrup. Grundestrup, et eller andet. Ja, ja. Det var svært, at vi skulle tage det her. We tangle legs and arms. We are still here. Goddag, goddag. Men det er jo sådan lidt en butik her, der dufter kraftigt af ost. Det er jo egentlig meget hyggeligt sådan. Og der er jo nu, altså, jeg kan jo godt lide ost jo, altså. Ja, ost er nice. Ost og øl er også rigtig godt. Altså, det er jo lidt sjovt med det her valdebok, ikke? Jo, det er det. Det er det virkelig. Denne specielle bok er en undergæret øl, brygget med valde. Valde er et biprodukt. Svendborgs dønne bryggemetoden er helt ny og bygger på bæredygtighed. Mm-hmm. Basismalten er en blanding af den traditionelle Münchner-malt, Maris Ottermalt, så er der noget kaskade i, og noget gode gamle SARS. Under kogningen er der tilsat en anelse koriander og stjerneanis. Fedt. Næste smag. Ja. Ja, den må du simpelthen bare åbne. Ja. Har du en oplukker? Skal du ikke også have lidt, så? Nej, tak. Jeg vil have det der. Jeg vil gerne være færdig herinde. Ja, lige præcis. Kommer der mange herude? Ja. Men det er vist også, at er det det? Ja, det er rigtig god. Er det god? Var det fint? Var det bokken? Ja. Ja, det er nemlig valdebokken, ja. Mm. Overraskende alligevel, hva'? Ja, det er ret. Spørgsmålet er jo, hvad det der valde, altså hvad det gør. Hvad består valde af, primært? Det består af små valdeproteiner. Ja. Nogle meget, meget, meget små proteiner, som går ind, og så får det noget protein, som er albumin og bloprotein. Ja. Og det er så en del af casein, som er vel... Casein, det bruger man til at lave... Nu kan jeg godt sige, nu har vi ramt dit speciale felt, ja. Her. Så altså, derfor så er valden, det er jo... fantastisk godt produkt, altså valde er utrolig sundt, netop på grund af de der små proteiner. Ja. I gamle dage, hvor hver landmand han havde holdt køer, så havde han jo gris også. Så fik han valde retur fra mageriet, ja, til at give grisen. Fordi det var godt. Og det er ret, altså det er sådan, det går man ikke i dag. Det er meget flydende, er det ikke? Det er næsten ligesom... Altså, jo, det er ligesom. Ja. Og så er det sådan lidt hvidt. Nej, det er lidt grønt. Okay, er det grønt? Sjovt. Det er alligevel sjovt. Faktisk det.
det er godt, det er en god øl det her. Ja. Altså, den er meget i balance. Den er ikke sådan skør og mærkelig eller sådan. Den er lidt cremet og... Det er godt håndværk. Ja, det synes jeg virkelig er. Gunnestrup er grundlagt i 1888 og fungerede som andelsmejeri helt frem til 83. Ja. I 2007 besluttede Jørgen Hoff også at brygge spændende øl. Hvad med jeres ost? Laver I det her alt sammen? Nej, ikke alt det her. Vi laver det der. Ja. Og så ryger det. Ja. Ja, det var Gunnestrup mejeri og bryggeri. Ja, det var det. Det var en meget hyggelig lille oplevelse. Vi kom igen ind i deres gårdbutik her. Ikke helt ind i bryghuset, men der var til gengæld en meget sød mejerist. Ja. Som fortalte lidt af hvert. Det gjorde han. Det mest om ost dog, men ja. Vi er også... Altså nu er det jo en ølblok. Men vi er faktisk også ret glade for ost. Ja. Øl og ost er rigtig godt sammen. Jeg købte en stout, mejeristens stout, og du købte? Jeg købte sådan en vallebok. Vallebok, ja. Så det er en øl, som er simpelthen brygget med valle, som er sådan et restprodukt fra ostefremstilling. Så det er jo meget spændende. De har den der veteranøl der. Det, jeg synes ikke, det lød så spændende, faktisk. Nej. Ekstra stærk pilsner, altså. Ja. Men whatever. Så nu vender vi vist snuden hjemad. Ja, nu er ølrejsen ved at være slut for denne gang. Og vi har fået rigtig mange øl. Det må man sige. Ja. Så vi er med det. Vi er godt med det.